I Primus Motor, der matcher vi to frivillige fra vores deltagers løsladelseskommune, som følger vores deltagere fra sidste del af afsoning og så op til et år efter løsladelse. Arbejdet i Primus Motor for mig som frivillig er jo at støtte min deltager, altså den løsladte, til at komme nemmere ud i samfundet efter at have været indsat. Hvis man ikke har prøvet at komme ud før, så ved man ikke, hvad det er. Det er kæmpe skræmmende, og det er en kæmpe stor ting. Hvis du har været inde og sidde 10 eller 15 år, så skal ud og være et menneske igen. Det er totalt urealistisk. Indholdet i Primus Motor er noget, som deltageren selv bestemmer. Men det handler ofte om de her fem recidivhæmmende faktorer, som vi kan arbejde med, såsom finde bolig, komme på plads i bolig, arbejde, uddannelse, sundhed, netværk og økonomi. Støtten til den løsladte handler rigtig meget omkring, hvordan fungerer hverdagen. Små, praktiske ting, men der er også store spørgsmål. Hvad skal jeg nu? Hvordan søren er det med i relation til min familie, for eksempel? Hvad betyder det her, myndighederne skriver til mig? Banken har sendt et mærkeligt brev. Og så er der jo rigtig meget bare sådan samvær også. Og det er jo en kæmpe gevinst for begge parter. Det er især måske genvinde lidt troen på mig selv og få lidt selvtillid tilbage. Fordi hver gang, at jeg sagde, at jeg er en lort eller et dårligt menneske, jeg er et fuckhoved, jeg har dumt mig, så var der to, der sagde til mig, det er du ikke, Mikkel. Du er et godt menneske. Du er lige så meget at give som andre. Du er ikke en bums. Det er rart at høre, at der er nogen, der bekymrer sig om en og ikke har givet op på en. Det er rart at vide, at du ved, at man ikke er alene. Vi har med en målgruppe at gøre, hvor rigtig mange falder tilbage til kriminalitet. Især dem, der er løsladt på endt dom, der ikke opnår prøveløsladelse. Der er der næsten halvdelen, at der falder tilbage til at begå kriminalitet inden for 2 år efter løsladelse. Og der kan vi se, at vores mentorordning Primus Motor faktisk går ind og halverer, mere end halverer tilbagefaldet til kriminalitet blandt den her mest belastede målgruppe. Altså det, at mentorerne de gør det frivilligt, det er for det første, det er uselvisk, og det er smukt, og bare det, man ved, folk gør det, det får dig til at lyst til at give endnu mere af dig selv, og du får lyst til at gøre det endnu bedre, fordi her er der nogen, der tager tiden ud af sit travle schema til at hjælpe dig, så har man for fanden bare at gøre det ordentligt og give noget igen, synes jeg.